Jamen, jeg vil også gerne sige velkommen til GomSpace. Vi fortæller rigtig gerne om virksomheden, og føler, at det er mig, der fortæller om. Så jeg vil flugs gå i gang med at vise vores præsentation. Jeg hedder Niels Buus, det kommer jeg tilbage til lidt senere. Men før vi går i gang, så er der tre ting, jeg gerne vil fortælle om, som jeg gerne vil huske at tage med herfra, hvis I ellers synes, at det er interessant. Og det første, det er, hvad er New Space-økonomien? Der er en bevægelse i gang, har været en bevægelse i gang inden for rumfart de sidste 20 år, som er driver for alt, hvad der sker i den her industri. Og når vi kommer til det, så vil jeg vise jer, hvad der ligger bag ved det her, billede. Den næste ting, som er vigtig, det er, hvad er GomSpace for en virksomhed? Hvad laver vi, og hvordan hænger det sammen, det vi laver? Det vil jeg også gerne fortælle om. Det er selvfølgelig vigtigt for jer som investorer at kigge på det. Og sidst, men ikke mindst, så vil jeg fortælle selvfølgelig, hvad der er bag ved den, hvad der er inde i den her Pandoras æske her. Og til sidst, så vil jeg spørge om hvorfor, eller forklare, hvorfor jeg synes, I skal investere i GomSpace, eller investere mere i GomSpace, eller være glad ved at investere i GomSpace. Og der vil jeg selvfølgelig fortælle om det her billede, og hvad det ligger bag ved det at være børsnoteret, det er sådan en virksomhed her. Men inden vi går i gang, så skal jeg, har jeg fået fortalt, præsentere mig selv ordentligt, og det gør jeg så med det her. Jeg er en person, der kommer fra Vesthimmerland, uddannet håndværker, og har været en masse uddannelse igennem, både herovre på universitetet, som er blevet en af verdens bedste universiteter, men også på nogle af de bedste universiteter i udlandet, både teknisk og kommercielt. Jeg har prøvet at være i små virksomheder, jeg har prøvet at være i store virksomheder, blandt andet i Terma. Jeg har prøvet, at der har været rigtig god succes med tingene, og jeg har også prøvet at virkelig gå ned og grave dybt for at få ting lavet om og få ting til at fungere og lave forandring. Det har altid været utrolig kompliceret virksomhed at være i. Altså, hvorfor gør det nemt, når man kan gøre det svært, kan man sige. Så det er min baggrund, og det er baggrunden for at stå her i virksomheden. Jeg har været med fra virksomheden blev grundlagt. Per, han var investment manager på det tidspunkt, den blev grundlagt. Og så blev jeg direktør i 2014 og har været på den måde været med rejsen hele vejen igennem, uden at være grundlægger som sådan. Okay, nok om det. Hvad er New Space-økonomien? Hvad er det, der er sket med, i den her industri de sidste 20 år, fra det vi fleste også kan huske, dengang at man landede på månen og alle de der store Apollo-ting, og det så blev det til rumstationen, og nu er der kommet noget nyt i gang. Og til det vil jeg starte med at vise jer det her. Stage prep is go for flight. Det er selvfølgelig Elon Musks spaceship. Det rumskib der, det er større end rumskibene var dengang, de begyndte at sende dem op. Og den her, den er lavet til at tage til Mars på. Og de her rumbaroner, som der er nogen, der kalder dem, de startede en ny æra i begyndelsen af 00'erne ved at begynde at kaste over rumfart. Elon Musk, Richard Branson og Jeff Bezos. I kan læse bogen Rumbaronerne, hvis ikke I har læst om den fantastiske historie om, hvordan den næste æra af rumfart er blevet sat i gang. Og de lavede vanvittige ambitioner allerede på et tidligt tidspunkt. Ambitionen om at tage til Mars. Og de fleste af os her, vi skal nok opleve, at de kommer til Mars også. De bygger det nu, og de kommer til Mars, det er jeg jo helt opvist om. Men det har sat en masse ting i gang på mange måder. De har gjort teknologi tilgængelig. De har lavet en hel industri på den måde, som både NASA og andre landes rumorganisationer de er gået med på. Og i dag er der masser af lande. Der er op med 100 lande, som har rumorganisationer.
som også er blevet kunder til det her. Og der er en masse nye investeringer, der går ind i rumfart i nye opstartsvirksomheder. Der er flere opstartsvirksomheder her i Aalborg også, som begynder at komme ind i rumfart. Jeg vil prøve at nævne lidt længere hen, hvor det er, men de kan komme ind. Der er et specielt sted, som er meget interessant. Det er det, der er skubbet i gang i den branche her. Der er det, der sker i øjeblikket, det er, at de etablerer servicevirksomheder. De bliver truet. Inmarsat og andre, som har lavet geostationære satellitter til at lave services med, de bliver nu truet af nye, meget effektive, meget prisbillige og med nye innovative løsninger til at kan bruge rumfart til vores hverdagsliv. Så det er de ting, der går i gang. Og hvis vi ser på væksten, så forventes der en vækst, som er meget stor frem til 2040, fra $350 milliarder til $1,500 milliarder. Der nævnes tal om 50.000 satellitter op i 2040, og vi har knap 5.000 op i dag. Så det er en voldsom vækst, der forventes at ske inden for det her område. Det er ikke ukompliceret i sig selv, og der skal mod til at være med. Men ikke desto mindre, så er det forventningerne er i øjeblikket. Hvis vi ser på, hvordan det så kan give anledning til vækst for nanosatellitter, jamen væksten i økonomi går opad, regnet ud her til 6,7% over alle de år. Størrelsen af satellitterne går ned og går ned og går ned, og det vil jeg vise, hvad det er, vi kan bidrage med det. Og til den samme økonomi, jamen, der kommer antallet af nanosatellitter til at gå op. Det kommer til at vokse. Det er vores forventninger. Det kommer til at vokse rigtig meget i fremtiden. Og det er selvfølgelig en hel branche, der gør det. Det er ikke rart at være alene og være de eneste, der skal putte investeringer ind i sådan en branche. Bare roligt, det er vi heller ikke. Vi er sammen med en hel masse andre. Og selvom det er interessant, så er der også rigtig stor konkurrence. Så det gælder om at være skarp, og det gælder om at være om sig for at være med på det her. Og det gælder om at være ambitiøs. Hvis ikke man er ambitiøs på det her, så har man ingen chance for at være med. Okay, det var den første del. Så den næste del siger, hvad er GomSpace for en virksomhed? Og det er selvfølgelig herinde det foregår. Vi synes vi har en fantastisk bygning at være i og har et rigtig godt miljø her. Men vi er ikke kun her. Vi er også udover at vi laver nanosatellitter, som vi nok skal komme tilbage til, så er vi også i Luxembourg og i Sverige. Og vi blev grundlagt i 2007. Den blev grundlagt over ved Novi og var en del af investeringsmiljøet heroppe, og vores grundlæggere, de arbejdede på universitetet, der fik den startet heroppe på det tidspunkt. Allerede inden for det første år, er det ikke rigtigt, inden for det første år, der var det allerede ved, kan virksomheden lave sit eget cashflow. Og det har også gjort, at den investering, der er lavet i forhold til så mange andre rumfartsvirksomheder, der ligger vi slet ikke i top, men vi kommer rigtig langt, hvor vi er i forhold til så mange andre på det punkt. Som sagt, så er vi i Luxembourg og i Sverige. Luxembourg bygger vi rigtig meget op i øjeblikket. Luxembourgs regering støtter os. De har et deep space-program, det vil sige, de har et program, hvor de vil helt ud for i det dybe rum, og se om de kan finde mineraler og metaller osv. Som Deep Space Mining program kalder de det. Og det er vi blevet en del af. Så vi har også satellitter, der kommer helt ud i verdensrummet og deltager i den slags ting. Og det er selvfølgelig med til at udvikle virksomheden meget. Okay? Hvis vi kigger på nanosatellitter, hvad udviklingen har været på nanosatellitter, så den første satellit, de sendte op herovre på universitetet, det var sådan en CubeSat, en 1U-satellit. Så de vokset de størrelser op igennem. Vi har lavet alle de her størrelser. En 2U, en 3U, en 6U, en 8U. Kom aldrig op at flyve, desværre. Det var det projekt, som der var, vi havde en stor kunde, som ikke kunne, i den sidste ende kunne skaffe investeringen. Og så en 12U. Der hænger en aktuel størrelse i 12U nede i op i hjørnet dernede. Det er så stort, den bliver, sådan en satellit.
Og det er den udvikling i satellitterne, og det er en form for standard. Det er ikke sådan en nedskrevet standard, men det er sådan en form for de facto standard, som har udviklet sig i branchen. Og det er vigtigt, fordi så kan vi handle på kryds og tværs, så vi kan levere til hinanden, og der opstår et marked inden for det her, som gør, at man kan sælge subsystemer og komponenter til de andre, eller til nogen, som vil bygge nogle prototyper op osv. Det er den første del af det. Der hvor vi er nået til nu, det er netop den, der hænger dernede. Det er den satellit her. Det er en GomSpace 5 satellit. Den skal helt ud, langt ud i verdensrummet. Men det giver en ny størrelse af satellitter til os, som har et niveau, hvor den kan samle nok strøm op på solpanelerne, så den kan drive nogle antenner, som kan give en fornuftig kommunikation og en kommunikationsrate, som når op på professionelt niveau. Og det er det, vi har lavet nu, kan man sige, i prototypestadiet. Det er den, vi forventer, vi kan komme til at lave konstellationer af, få produktmodnet, få lavet sådan, at vi kan lave dem i store styktal i fremtiden. Så kommer vi til at tale om, at satellitterne de flyver op i rummet i konstellationer, hvor at de dels kommunikerer med hinanden med intersatellite link, nogle gange også på tværs, samler data op og får det ned til jorden, og folk kan lave forretninger på det. Det er det, der er meningen med det. En væsentlig ting af det, vi har lavet i Luxembourg, er det at styre mange satellitter op i rummet. Når der kommer rigtig mange satellitter derop, så er det ligesom et computersystem i en virksomhed, måske ikke så meget som det er i dag, men som det var for nogle år siden, hvis der er masser af computer rundt omkring, og hvis ikke der er nogen, der vedligeholder dem, så holder det op med at fungere. Det gør det også her. Noget af det, der er vigtigt, det er, at satellitterne de hele tiden peger den rigtige vej. Solpanelerne skal pege op mod solen for det rigtige. Antennerne skal pege hen imod en anden satellit. Instrumentet skal pege ned der, hvor den skal måle ned på jorden. Og hvis det begynder sådan at dreje lidt, hvis satellitterne de er magnetiske, så fungerer det ikke optimalt. Så det skal styres hele tiden. Og så er der en kommunikation, der skal styres hele tiden, og de systemer ombord skal fungere hele tiden. Og det kører vores software. I gamle dage, der sad rigtig mange mennesker og styrer nogle få satellitter. Det skal vi selvfølgelig have automatiseret. Sådan at det er noget, der kører med nogle algoritmer på nogle computer, sådan at de selv kan give nogle advarsler, når der er noget i vejen med computeren, måske løse nogle af problemerne selv og den slags ting. Så det er det næste fase. Så det er at styre alle satellitterne i rummet. Så kommer vi til en væsentlig ting her. Det er selvfølgelig opsamling af data. De data, der samles op, det er dem, vores kunder de kan tjene penge på. Eller nationer kan lave overvågning med, eller den slags ting. Det er selvfølgelig det, at man måler eller udsøger en bestemt ting og får dataene hjem og bruger dem. Det er hele årsagen til, at vi sender dem op. Og det er i det her tilfælde, der er det den her antenne, og så den hvad skal man sige, bølgeradio, der ser hernede, som kan gøre nogle bestemte ting. Men det kan være forskellige ting, hvor man kan måle forskellige ting. Man kan måle sammensætning i luft, man kan måle, om der er... Vi har nogle kolumbianer her i øjeblikket, som er meget interesseret i, om der er ulovlig mining i Colombia, fordi der er glasagtige ting, jeg ved ikke lige, hvad de hedder, opaler eller andre ting, som man miner efter og stjæler. Og det er sådan nogle ting, så kan man overvåge det og holde styr på, om der begås den slags ulovligheder. Træfældning, brænde, en masse forskellige ting. Vi har et projekt, som vi er blevet allokeret ved ESA, hvor man kan måle luftens sammensætning op i det højere stratosfære, og den kan være med til at finde ud af, hvordan klimaet på jorden er, og hvordan klimaet på jorden den udvikler sig. En masse forskellige ting. Og det, der er vigtigt, det er, at specielt universiteter og andre steder, de hele tiden arbejder på at lave nye typer instrumenter, der kan gøre nye ting. Hvis vi tænker tilbage på, at da vi kunne begynde at få data på fra sende data på sms'er eller sende internet og så videre, der havde vi heller ikke en forestilling om, hvor meget vi bruger det i dag. Det er det samme her. Vi har ikke en forestilling om, hvor meget der vil blive brugt af det her i fremtiden.
Vi har nok en tro, og min tro den er ret volumøs, vil jeg sige. Men det er garanteret det samme, der kommer til at ske. Ja, der kommer til at ske rigtig meget af den slags ting. Så det kan være vores kunder, der kommer med de instrumenter selv og sætter dem på vores satellitter, eller det kan være nogle instrumenter, vi hjælper dem med at lave, så de kan drive deres service. Okay. Så kommer vi. Nu har vi lavet de her satellitter, en eller mange. Jeg vil sige, lige nu der er det få, fordi vi er mest i prototypefasen. Vi er i den fase, hvor vi hjælper kunderne med at få testet deres missioner af, om de kan leve op til de ting, de skal. Og så sidenhen, så skal de produktmodnes og op, hvor det bliver en industriel fase, vi går ind i. Den industrielle fase, den står vi lidt foran i øjeblikket, men vi er ikke kommet helt ind i den endnu, men det er der, hvor vi og andre i branchen skal løfte sig op på et højere niveau. Men lige nu, der er vi i den fase, hvor vi laver de her testsatellitter, og de skal selvfølgelig sendes op. Og det gør man ned i. Den her, det er New Zealand. Vi har sendt satellitter op med den her Rocket Labs flere gange. Vi har lavet radiokommunikationsudstyr til deres raketter, når de styrer raketterne for det her firma. Og raketterne er ikke specielt store, som han selv siger, ham der ejer dem, at de er cirka på størrelse med, at de kan tage din svigermor med i en rullestol. Så har man nogenlunde størrelsen for, hvor store de kan være. Jeg ved ikke, hvad han tænker på, men det må stå for egen regning. Men det er størrelsen af det. Og når de så kommer op, så bliver de selvfølgelig sendt ud fra raketten. Og så, her har vi en animation af vores GomX 3 satellit, så bliver de sendt ud. Det, der så sker, det er, at vi går igennem hver eneste element i den satellit. Det bliver startet op, og det bliver bragt til virk, og det bliver sat i spil. Og så bliver satellitten gjort klar. Når vi gør det her launch and early operation, kalder vi LEOP, og når vi gør det, så er det jo en tidskonsuming-fase, og det går selvfølgelig ikke, hvis vi sætter 100 satellitter op. Hvis der går 20 satellitter op i hver orbit her, og der er mange, der skal op, så skal det automatiseres. Og det er en del af det, der bliver automatiseret i fremtiden også, sådan at de kommer op, og det kommer til at fungere hurtigt derefter. Her kan vi se, at der ser jo sådan en reaktionshjul derinde i, med tre hjul i sådan en bukke, og hvis vi kører dem på den rigtige måde, så får vi en reaktion fra ligesom forhjul på en cykel, hvis man accelererer. Der kan se, at der peger ned over Danmark, ligesom den gik forbi der. Men nu er de så sendt op, og nu kan vores kunder lave forretning på dem. Og det er essensen af vores operation, som der er i øjeblikket. Okay. Den her branche, den er vi selvfølgelig med til at modne sammen med alle vores konkurrenter. Det er stadigvæk en umoden branche. Vi er på vej ind, og vi er ved at skabe den her branche. Et eksempel er, at når man sender sådan nogle satellitter op, så når man skal til at begynde at sende mange op, så er det selvfølgelig dyrt. Og så er det dyrt at lave en konstellation. Og der er det vigtigt, at vores kunder de kan få deres satellitter forsikret. Fordi det kan være stor værdi. Og hvis de kan få den forsikret, så kan de også få investeringsselskaber til at gå med ind i det. Men alt det betyder tilbage, at den her branche den skal have satellitterne op på et teknisk niveau, som gør, at pålidelighed og kvalitet og så videre, det får industriel standard. Og ikke som hele satellitbranchen, den er været nu, mere sådan en prototype enkeltbygningsstandard. Vi skal over have det til at lave til en industri, og det er der, den store vækst, den kan komme fra sådan en virksomhed. Og det er det, vi arbejder frem imod at få gjort i vores branche. Okay? Så kommer vi til, hvorfor vi skal investere i virksomheden. Hvorfor vil jeg stå og tale for, at I skal være med på den rejse?
som det her det er. Og den rejse, hvis jeg lige skal sige, hvad den går på, som jeg siger, vi er i gang med en prototypefase. Så går vi i gang med en industrialiseringsfase, hvor vi skal modne satellitterne til stor, til høj volumen produktion, sådan at vi kan få vækst på rigtig vækst på virksomheden, sådan at vi ikke skal bruge det samme proportionale antal ingeniører som omsætningen. Det skal være sådan, at det er gentagende produktion. Det er det der mål, der kom frem til. Og det er det tilløb, vi er i gang med at tage i øjeblikket. Vi har et team her. Jeg har præsenteret mig selv til venstre. Der har vi Jens Målø, som har været direktør for Therma i, jeg tror det er 16 år, han var direktør for Therma. Han har haft stor berøring med rumfart og i det hele taget berøring med den her slags teknologivirksomhed, som det her det er. Og han er en meget stærk person til det. Så er der Troels, som ser her. Som var økonomimand nummer et i virksomheden, da vi tog det ud af Novi. En par år efter, han styrede os på børsen i Stockholm, og har været med til at udvikle virksomheden i den fase, vi er i nu, hele vejen igennem, og har selv udviklet sig enormt. Han er en ung mand, har han sagt, men har enormt talent til det her. Okay, hvis vi kigger på virksomhedens vækst, siden 2014, eller udgangen af 2013, hvor den oprindelige grundlægger, han gav den over til mig, der vil vokse 20 gange i størrelse. Og det har gået en lille smule op og ned. Vi fik den problemstilling med, at vi tabte den store kunde, som på et tidspunkt ikke kunne få flere penge på børsen i Sydney. Og det har givet os en omgang, hvor vi må desværre skære ned, og nu er vi heldigvis ved at køre opad igen. Og det gør vi på basis af en meget, meget interessant kunde. Det kommer tilbage til lige om lidt. Men det er en vækstvirksomhed, og vi går benhårdt efter, at det skal være en vækstvirksomhed. Vi har en rigtig god orderbog og en ordertilgang. I øjeblikket har vi knap 350 millioner i orderbogen. Og vi forudser et godt og stabilt salg fremover. Tingene har med at komme i nogle store klumper. Vi har et sådan et underliggende stabilt salg af høje margins produkter, som kører. Der er vi så desværre løbet ind i det her komponentsituationen i øjeblikket, som hæmmer os noget. Men vi får det trykket igennem alligevel til næsten det, men ikke så højt, som vi kunne have gjort det. Så ordermæssigt, der kører vi godt igennem. Omsætningsmæssigt er vi i vækst. Vi er måske en lille smule trykket af væksten lige i øjeblikket, dels på grund af det med komponenterne, og det er jo specielt den første del af året, hvor det slog igennem. Og så er vi trykket af, at vi skal have mange ingeniører ind. Vores omsætning er i høj grad drevet af ingeniørarbejde i øjeblikket. Og det er jo selvfølgelig, fordi vi får den her kæmpe store indre order, hvor vi skal bygge nogle meget, meget interessante prototyper over de næste 2-3 år. Og der skal være mange ingeniører ind. Og det at få dem ind i den hastighed, vi gerne vil, og i den hastighed, det er klog at få dem i spil og få dem oplært, det koster nogle penge, det koster noget tid. Men vi har nok at lave, og vi har nok at sætte dem til. Og det er selvfølgelig det, der tæller i den sammenhæng. Lige i øjeblikket, eller normalt vis i 2000 eller hvad var det sidste år, der kørte vi med et mix imellem det, vi laver i produktionen, og det, vi laver, hvor der er ingeniørarbejde involveret, hvor det er 40% i produktionen og 60% i engineeringarbejde. Og engineeringarbejde, det er der, hvor marginen er mindre, og produktdelen, det er der, hvor marginen er højere. Så kommer komponentsituationen og hæmmer os på produktsiden, på samme tid med, at vi skal have flere folk ind til at få den store order, så det er selvfølgelig et positivt problem. Så i øjeblikket er vores blanding 30-70. 30% i produktion og 70% i engineering. Det trykker vores indtjening på det. Vores mål er, langsigtet mål er, at vi skal op på 60% produkter og 40% engineering. Så har vi en fin indtjenende forretning, og det er det, vi går efter. Og det er det, vi går efter, for at udvikle nok produkter til, at det er sådan, vores mix det hænger sammen. Markedsmæssigt og salgsmæssigt, der skal vi nok være der.
det er den forandring, vi skal have lavet i det næste stykke tid. Og der tog jeg så også lidt fat på indtjeningen. Af samme år, så jeg sagde, for meget engineering arbejde og for lidt produkter, af de årsager med komponenter og det at få nye ind og få dem sat i spil. Og det giver så også udslag i, at den vækst, den er meget proportional med antallet af medarbejdere, vi tager ind i øjeblikket. Vi kunne måske godt tage lidt flere medarbejdere ind lidt hurtigere, men vi skal også tage ordentligt spil, sådan spil det ikke bliver for stor i den sammenhæng. Så det er det, vi går igennem. Og som sagt, der er nok at lave, og det skal nok blive ved med at være for os i fremtiden. Så vil jeg slutte af med den her. Det her, det er Elon Musks, Starlink-satellitter, der flyver forbi. Det er 60 i sådan en batch. Hver gang de sender op, så er det 60 satellitter, de sender ud. Det her, det var før, at de fik gjort sådan, at de ikke reflekterer direkte ned fra solen og ned på jorden og ødelægger udsynet. Men de satellitter, de ligger i low earth orbit, og de vil tage markedet fra de her traditionelle satellitkommunikationsvirksomheder, som har deres satellitter ude i 40.000 km afstand. 40.000 km afstand duer ikke til internetkommunikation eller til Netflix eller den slags ting på, fordi der er alt for stor rejseafstand, latency kalder man det, forsinkelse. Der skal man være tættere ved jorden, nede ved de der 1.000 km afstand. Han har sendt dem op nu og presser alle de virksomheder. Og det betyder, at de virksomheder, de skal ud og have deres forretningsbasis lavet om. Og det er så nogen, vi fokuserer på. Den der satellit, måske en lille smule større, men inden for samme format, er et produkt, som vi prøver på at få trykket ind til dem. Og det gælder også for os om at være klar til at få os markedsført til den slags virksomheder. Fordi kan vi komme med på sådan nogen, og komme med på sådan en konstellation, så er vi virkelig på vej fremad. Og det er vores mål, og det er det, vi indet arbejde for at få til at ske. Jeg synes, du virker meget optimistisk. Det er jeg men også. Realistisk også. Ja. Men er der nogen, der har nogle spørgsmål, så sig til, så kommer jeg lige med mikrofonen. Jeg vil gerne lige starte med nogle tekniske spørgsmål. Hvordan får I de der satellitter manøvreret rundt? Altså er der en motor af en eller anden art, eller hvordan? Fordi I kommer jo langt ned i, jeg ved ikke, hvor langt I kommer ned i fra jordens overflade, men der er jo noget, der skal hele tiden have en eller anden skub, tænker jeg. Nej, der skal ikke skubbes, for når de først er sendt op, så bliver de i det orbit. Så er det simpelthen den, hvad skal man sige, man kan næsten sige, den faldhastighed sammen med den tiltrækningskraft, der er på jorden, som gør, at de bliver ved med at rotere omkring jorden. Ja, jeg har ikke fået spørgsmålet før, men det er samtidig nogen, der tænker, prøv at tænke på, at du går op på et kæmpestort bjerg, og så du hopper ud. Men du går så langt op, at du bliver ved med at falde. Du bliver simpelthen bare ved med at falde. Det er den fysik, der ligger i det. Jamen, betyder det så, at de ender ned på jorden? Sådan, Ja, det, der er en lille smule drag deroppe, alt efter hvor højt de er op, som bremser dem. Og det gør, at de over mange år godt kan komme tættere på jorden. Hvis du er oppe i, nu nævner jeg et tal, som ikke nødvendigvis er rigtigt. Hvis du er oppe i 800-900 km højde, så kan det måske vare 15 år eller 20 år, før det kommer ned. Hvis du er i 300 km højde, så kan det tage det et år, før det kommer ned. Så der er sådan en fysik, man kan regne ud på det der. Men derudover, så er det også vigtigt, at vi kan bevæge dem. Fordi når de kommer op i et orbit, hvis vi sender 20 satellitter op, som skal være i et orbit, som skal lave en service, så bliver de sendt op lige efter hinanden, så er de klostret sammen. Men for at de kan komme til at arbejde, så skal de alle sammen spredes ud, så de ligger i en lige stor afstand hele vejen omkring jorden. Og for at gøre det, og gøre det hurtigt, så er det vigtigt, at der er en mekanisme ombord, som gør det, og det er propulsion. Der har vi gastanke, som gør, at vi kan få dem derud og arbejde på den måde. Udover det, så er det reaktionshjul, ligesom den, du så derop, som gør, at vi kan få dem til at dreje rundt og pege derhen, hvor vi skal gøre. Tilbage til det med propulsion. Når de så har været op i de der 5 år, og de skal tages ud af orbit, fordi når det kommer nye derop, så skal de gamle altså væk, for man kan få dem forsikret.
så bruger vi det sidste gas til at trykke dem ned i, på jord, ned igennem atmosfæren hurtigt, så ikke de ser op i alle de der år, som vi nævnte, de kunne gøre, og så brænder de op, og så er de væk. Så det er ligesom den cyklus, det går med. Ja, et andet teknisk spørgsmål. Hvordan kommunikerer de? Kommunikerer de direkte, eller kommunikerer de internt med hinanden? Og så er der en, som ligesom styrer kommunikationen ned til jorden, eller sådan noget? Det kan være begge dele, men den der satellit, eller de der satellit, der laver vi intersatellite link. Så det betyder, at i den kæde af de der satellitter rundt, der kan de tale med hinanden. Sådan at du kan nøjes med at have en jordstation ved, for eksempel op ved polerne. Fordi der kommer de alle sammen over, hvis det er polær. Så når den drejer op, så kommer de alle sammen derhen over, ligegyldigt hvor den står. Så kan du få dataene den vej ned på jorden. Der er også nogen, der laver masser af jordstationer, der står rundt omkring på jorden. Og så hvis de runder dem, så kan man godt tage data ned der. Men det er lidt mere kompliceret. Fordi hvis den roterer sådan, og jordkloden den roterer sådan, så er man jo ikke altid kommer under den samme. Den sidste ting, det er, hvis du har mere end et orbit op, så kan du også godt, det vil sige cross-panel, eller hvad det hedder, cross-kommunikation, fra et orbit til et andet orbit. Hvis satellitten er tæt ved hinanden, så kan de også udveksle data der. Så det er fully networked, det der er deroppe. Og den arbejder vi på til det der store projekt, som vi får med til Air Traffic Management. Hvor mange satellitter skal I opføre? Det er ligesom bliver noget, der kan give noget bonus. Det kommer an på, hvad det er for nogle ting, man skal lave. Hvis det for eksempel er til skibstracking af AIS til skibe, der behøver man ikke at få data så tit. Der kan godt gå lidt tid ind imellem. Der behøver ikke være så mange satellitter, fordi bare der kommer nogen hen over en gang imellem. Så der kan du måske nøjes med 20 satellitter, så har du dækket det mest. Så får du data for det samme skib mange gange om dagen, men du får det ikke hver minut. Hvis det er til flytrafik, så er det nærmest millisekunder, eller i hvert fald få sekunder, du ikke må have lov til at have den ude af kommunikation. Og det vi siger til det indre projekt, alt efter hvordan satellitten den bliver, så bliver det nok et sted mellem 200 og 400 satellitter, der skal til for at dække det på det. Den der Elon Musk har, hvor at det er kommunikation, det er flere tusind satellitter, for at den udstråling af radio ned mod jorden, den er ikke så stor, så der bliver nødt til at være mange satellitter, og der er sandsynligvis også stor datahastighed igennem, som gør, at du kan ikke sætte nok data igennem en enkelt satellit, så du bliver nødt til at sende igennem flere satellitter. Men hvad gør I? Sætter I også sådan en hel stribe op, ligesom Elon Musk, eller hvad gør I? Jamen, det vil vi også gøre. Altså, vi har en opsendelse, hvor vi er to op, hvor at vi, der kommer de også op tæt ved hinanden, og så rykker vi dem væk fra hinanden, ligesom det kommer. Et lidt teknisk spørgsmål. Goddag, og mit navn er Jens Peter Virum. Anvender I gyro til at stabilisere dem deroppe? Ja, de reaktionshjul, det er en form for gyro. Det er hjul, der kører rundt, som vi gør, at vi kan styre. Og det, vi styrer det på accelerationer. Hver gang man ændrer accelerationer, så drejer den en lille smule. Så, ja. Virksomhedens cashflow i Q3 var pænt negativt. Hvor lang tid rækker kassebeholdningen? Skal I ud og bede aktionærerne om at skyde yderligere midler i selskabet igen? Vi har ikke konkrete planer om det i øjeblikket. Men vi har mulighed for at gå ud og hente penge, hvis vi kan. Det har vi hvad hedder det, generalforsamlingens tilladelse til at gøre. Den her serieproduktion, hvor lang tid er efter din mening den ude i fremtiden? Altså er det et år eller fire år, eller hvad tænker du? Og det kommer an på den konkrete order, der skal trække det. Vi ser jo nogle af de specielt virksomheder, som laver dem til sig selv, de er gået i gang med den del af det. Som branche, der man kun vil gå i gang med det. Inden for den periode, der vil vi også være i gang med det. Og gøre det. Men det er noget, man ligesom skal tage tilløb til, fordi at det er vigtigt, at de får en god kvalitet og får en god pris, og man kan lave mange af dem på det tidspunkt. Når I kommer rundt, så vil I se, at vi har nogle faciliteter, vi har investeret rimelig godt til det,
Men det rigtig store flow i det, der er stadigvæk lidt hjemmearbejde, der skal gøres for at gøre det. Jens Peter Bjørn igen. Hvor ligger grænsen mellem, hvad I leverer til kunder, og hvad I selv gør? Det er mit indtryk, at I så vidt muligt leverer til kunder, der man så må sige har en mission, de skal løse in space. Det er også det, I siger i jeres mantra deroppe. Men en gang imellem ligger I også selv og sender satellitter op. Og jeg synes, det kan være med til at tegne et risikobillede på forretningen. Hvor deler vi den risiko mellem jeres kunde og jer? Ja. Hvis vi lige går tilbage, så har vi jo Aerial og Maritime selskabet. Der var vi deltager i et selskab, som laver services. Fordi vi har nogle kompetencer, der gør, at vi kunne spinde sådan et selskab ud. Det er så blevet lukket, og det er så blevet til indre ordren i efterfølgende. Fordi det er det samme, man laver der. Men det vi leverer til kunderne, er satellitteknologien. Vi hjælper dem med at lave den teknologi, der skal til, for at de kan drive en service. Når vi selv sender nogle satellitter op nu, så er det testsatellitter. Og de satellitter, vi sender op nu, er ikke nogen, vi selv finansierer som sådan. Det er nogen, hvis de er sendt op i vores navn, så kan de være finansieret af ESA til at lave teknologi for på den måde, altså teknologiudvikling. Men det er vigtigt for os også, at vi har et program med satellitter, der bliver sendt op for at få testet teknologien, sådan at den er flight proven. Fordi det er det, der gør, at kunderne tør at købe det, at den har været flight proven. Men vi går ikke op og laver, som nogle af vores konkurrenter gør, hvor de går op og laver satellitterne, og sender satellitterne op, selvfølgelig ikke op, uden at de laver aftale med en kunde først, men sender satellitterne op og tilbyder satellitterne, og så leger kunderne sig ombord med deres instrumenter. Der er vi ikke nu, og det er selvfølgelig, når vi kigger på, om det er interessant, den slags ting. Vi kan se, at de fremskrivninger på, hvor man kan lave det som en service, det kan være lukrativt, men det koster også investeringer at komme dertil. Men der er vi ikke. Vi leverer teknologi. Flemming Pedersen, ja. Nu har vi lige hørt om, at der er en, var det ikke en russisk satellit, der var eksploderet i mange tusind stykker. Ja. Der bliver jo efterhånden en hel del rumskrot deroppe. Ja. Selvom der er enormt meget plads deroppe, så må det efterhånden være en fare, også når der kommer 50.000 satellitter op. Bliver satellitterne efterhånden udstyret ligesom de biler, vi er ved at udvikle med, at de er selvkørende og kan undvige, hvis der kommer en fodgænger på tværs. Dem kommer der nok ikke så mange af derop, men noget lignende. Ja, det er ret kompliceret. Jeg plejer at forklare det på den måde, at for 30 år siden, der var forurening af verdenshavene ikke så stort problem. Men fordi vi har negligeret det i 30 år, så er det nærmest et uafstigeligt problem i dag. Det er næsten umuligt at få ryddet op i dag, så det er vigtigt, at vi tager os af det nu, og det er vigtigt, at vi håndterer det, når det gælder rumskrot. Og den måde, vi skal håndtere det på, det er, når vi sender noget op, så skal vi tage det væk bagefter igen. Det er i hvert fald vigtigt. Den anden ting, det er, at det her med så mange satellitter op, det kommer til at kræve en form for space traffic control på en eller anden måde. Nogle bedre aftaler landene imellem om, hvordan det skal gøres. Jeg bemærker jo i dag, at Anders Fogh, han har haft besøg fra en fra hvad hedder EU, som har med forsvar og rumfart i EU at gøre. Og et af diskussionsemnerne, det var det der fuldstændig lovløse måde, at rummet det blev anvendt på. Så det der med at få lavet aftaler og governance derop, det bliver nødvendigt. Det er der ingen tvivl om. Så det er noget, vi skal tage alvorligt. Det er ikke sådan noget, der ødelægger så meget lige nu, men det skal tages alvorligt. Jeg kan lige fortælle en anekdote i den sammenhæng. De her mange satellitter, Elon Musk kan sende op, det har gjort, at de der warnings, der kommer til os nu, når man er for tæt ved en anden satellit, at det, og ikke kun til os, men til andre, det er nærmest eksploderet.
Fordi der er nogle myndigheder i USA, som kommer med en advarsel om at sige, nu er vi for tæt ved, nej, ikke nu. Hvad ved jeg, 25 eller 100 orbits ude i fremtiden, så kommer vi for tæt ved en anden satellit. Det kan man jo se at regne ud, de der ting. Og der skal gøres noget. Det er jo det, der gør det kompliceret, fordi du kan ikke bare lige gøre sådan her. Nej, det er nogle omgange ude i fremtiden, at du får problemet. Og den slags warnings, de kommer, og det skal vi også forholde os til, at det kommer til at ske. Så den der styring af satellitterne bliver enormt vigtig. Omvendt, hvis det bliver systematiseret, og der bliver lavet aftaler, sådan det kan gøres, så plejer jeg, det er måske lidt for fjollet og lidt for dumt, jeg plejer at sige, at der kan løbe mange tennis, eller bordtennisbolde ned af en lille bæk, bare det løber i den samme retning alle sammen. Men ja, det bliver et problem. Jeg kunne lige tænke mig at høre omkring den store kunde, I havde fra Australien. Jeg går ud fra, at det var med Sky and Space. Sky and Space Global, ja. Er de helt døde, eller er de... Jeg synes, jeg har læst et eller andet sted, om de prøver på at komme lidt på banen igen. Ja, altså, vi har kendt de mennesker i mange år, og den ene af dem har også været agent for os i Israel. Det er israeler, der har det firma, og har et selskab i England, som så er på børsen i Sydney. Og efter at det gik ned, har de prøvet på at genstarte det firma. Det er ikke noget, vi har noget kontakt til. Det er ikke noget, der spiller nogen rolle for os fremover. Hvor er man henne i dag i forhold til dengang med Sky and Space, altså rent produktionsmæssigt? Man bliver bumpet lidt tilbage igen. Er man sådan back on track, eller forventer man at komme det? Det var et stort tal, der skulle op og lave dengang. Ja, det var et stort tal, og der kan man sige, at det at have mange at skulle lave, det vil gøre, at man vil komme i gang hurtigere og få meget mere bevægelse i det, fordi så kan vi kaste ressourcer i det. Der har vi ikke haft det samme styktal til at gøre det. Men vi har en kunde, hvor vi arbejder og laver nogle stykker, ikke tocifret endnu, men stadigvæk laver nogle stykker, hvor de kommer lige efter hinanden. Og der har vi produceret til tider, som er langt under, hvad vi har gjort tidligere. Så det er jo sådan en, der kender den der industrielle lærkurve, hvor at når man starter med en, så tager det lang tid, to, så tager det ikke så lang tid, og så er det nedad. Og der begynder vi at komme ned og kan lave nogle rigtig gode fremskridt på det, og også lave... som det er nu, også at lave fine penge på at lave nogle færre styktal. Men vi skal længere ned. Vi skal endnu længere ned, for vi ved jo også, hvis de skal købe rigtig mange, så er det ikke kun et spørgsmål om de potentielt kan lave mange penge på det, når de til at lave service. De skal også have det finansieret. Så det er en rejse, vi skal på det der. Jeg vil godt lige også spørge om en ting. Er der lavet nogle standarder? Du snakker om de der cubes, I laver og sådan noget. Er de lavet som standarder allerede, eller er det et arbejde, der ligger foran? Eller? Nej, det er nogle beskrivelser, som blev lavet, jeg mener, de blev lavet i 90'erne, eller også lige sidst i 90'erne, eller også lige først i 0'erne, hvor det blev beskrevet, hvor store de her, eller hvordan de her formfaktorer på satellitterne skulle være. Man ikke går så langt, at man har aftalt stik og spændinger og den slags ting, men formfaktoren, den er man lavet. Og det der med, at det er sådan nogle 10 cm print, der går ind i, den er man relativt enig om, og det har været vigtigt. Men der er ikke en officiel standard. Det er sådan en de facto standard, kan man sige, som kører. Ja. Hvad har I af, hvad skal vi sige, den fabrikation, I laver? Er der andre, der laver det samme, eller er I bare bedre, eller hvad sådan det vi ser ind i fremtiden? Jamen, vi har direkte konkurrenter. Vi har nogle konkurrenter, som starter på samme tid som os, og grundlæggerne, de kender nærmest hinanden fra der første halvdel af 0'erne, hvor de mødes til konferencer, når de er rundt. Der er Clyde Space, som er en af dem. Der er nogle relativt nye, det her Nano Avionics. Der er Taiwan i USA, som jo lige blev handlet til 350 millioner dollars, hvad de blev handlet til derovre. Der er jo nogle her Blue Canyon, som har vokset op og lavet større satellitter. Men så er der en hel underskov af folk, som også laver det og prøver på at komme ind i markedet.
der gælder det om, at det er relativt nemt at lave sådan et stykke print og sætte i en firkantet kasse. Altså, det kan man godt gøre, men det der med at få dem lavet sådan, at de har den kvalitet og pålidelighed, og så videre, til sådan, at man kommer ind i den professionelle verden, det er der, vi skal rykke videre. Men der er en del, der prøver det her. Der er en del, der godt vil være med, fordi et vækstmarked, det går man jo efter. Så det er ikke noget med, at vi er bare bedre, eller noget, hvis ikke vi flytter os hele tiden. Det skal vi. Jeg tror, vi stopper for spørgsmålet nu, men det har været nogle rigtig gode spørgsmål. Det er også derfor, jeg har ladet det gå lidt over tid, for det er jo vigtigt, at I får stillet de spørgsmål, og I får nogle gode svar også. Men,